sammen med hjertelig goddag. I dag skal vi lave en mobningsvideo, fordi jeg har selv prøvet at blive mobbet. Jeg har hørt på min YouTube, at der er nogle mennesker, eller et menneske, ikke om, som har taget sit eget liv. Nede i Canada, tror jeg det var. Hun var 15. Hun hed Amanda Tip. Jeg ved det ikke. Hun hed Amanda eller andet. Hun blev tvunget til at vise sine bryster på et kamera, som der så blev sendt ud til alle hendes venner. Hun prøvede at flytte skole for det. De dukkede op igen på hendes Facebook. Hun flyttede by. De kom stadig. Og så i år 2012, i oktober, tror jeg det var, der tog hun sit eget liv. Og jeg synes, det er dybt uansvarligt for dem, der mobber, fordi det giver jo konsekvenser for den, der bliver mobbet. Fordi jeg har jo også prøvet at blive mobbet engang. Det var bare ikke så voldsomt, fordi jeg lærte at sige fra. Nu har jeg så flyttet skole, og nu har jeg det godt. Jeg bliver ikke mobbet. Vi er ikke så mange i klassen, så jeg kan ikke, altså man kan jo næsten ikke blive mobbet jo på min skole heller, fordi vi ikke er så mange. Jeg går på en specialskole. Men da jeg sådan gik på min gamle skole, der blev jeg mobbet. Men jeg tror, dem der mobbede mig, jeg tror de tænkte, at det ikke gjorde noget for mig. Men alle dem der mobber groft over nettet, på skoler i byen, sviner folk til. Jeg synes, det er dybt uansvarligt, fordi altså, dem der mobber, jeg tror ikke, de tænker så meget over, at dem der så bliver mobbet, de bliver altså rigtig ked af det. De får nogle forkerte tanker, som de overhovedet ikke skal have, fordi jeg kan bare ikke lide det, fordi de får sådan nogle forkerte tanker. Og de tanker, de kan ende ud i selvmordstanker. Og det vil jeg bare ikke have, fordi altså, jeg elsker alle mennesker, for den de er. Fordi der er mange, der godt kan lide mig, som den jeg er, og sådan er jeg. Og jeg bliver faktisk ret ked af det, når jeg snakker om sådan noget her. Fordi jeg synes, det er så svært, og jeg synes, det er så svært at snakke om, fordi det er sådan meget mærkeligt, at folk de simpelthen mobber. Fordi mobning, det er bare overhovedet ikke godt. Der er mange, der bliver mobbet, fordi de er tyk, måske fordi de et eller andet folk, de bliver mobbet. Jeg synes, det er så ondt, fordi alle dem, der slår sig selv ihjel for det, så dem, der så pludselig mobbede hende, eller den der så slog sig selv ihjel, den der så blev mobbet, hun slog sig selv ihjel, og så tror jeg, at dem, der mobbede, blev rigtig ked af det, fordi det er jo forkert at mobbe så langt ud, at de bliver nødt til at slå sig selv ihjel. Men hende der Amanda, der ikke, jeg tror hun hed, jeg kan ikke rigtig huske det, Amanda Trip eller andet, glem det. Hun havde prøvet at, hun havde taget et eller andet at drikke, tror jeg, det var sådan noget dims. Og så, det hjalp sig ikke, og så dem, der så mobbede, skrev sig, sendte billeder af det der, som hun så, undskyld, jeg bøvser lige. Men det er fordi, jeg lige har været på Burger King. Ja. Så dem der så da hun så slog sig, da hun så prøvede at slå sig selv ihjel, så skrev de så igen til hende, at hun skal prøve igen. Det er jo ikke lige så fedt at få det at vide, at man bare skal slå sig selv ihjel, og man bare overhovedet ikke gider noget. Så gider man jo ikke det. Og have så mange selvmordstanker. Nej. Jeg synes, det er forkert. Og stop det. Ligesom også hende, der er Fie Laursen, ikke? Jeg elsker Fie Laursen helt vildt meget. Det er ikke for det hende, men jeg elsker hende. Hun er mit et og alt. Hun er mit så store idol. Jeg synes, det var så sejt, hun turde til de der videoer ud. Den video ud, hvor hun sagde sin mening. Og sådan, hvor hun sagde sandheden. Men hun har jo også blevet mobbet i mange år over nettet i skoler. Hun har også haft de der tanker med at slå sig selv ihjel.
Men jeg synes bare, det er forkert at mobbe over nettet. Det gør sgu da ikke noget. Skulle det alligevel det samme. Det går ind i ens hjerte. Og bliver rigtig ked af det. Fordi da jeg blev mobbet, så var det ikke sådan over nettet. Det var sådan, fordi jeg var lidt buttet end alle de andre, tror jeg det var. Fordi jeg har altid været den, der sådan, var lidt buttet-agtig. Og jeg synes, det er så forkert. Fordi jeg blev også rigtig ked af det jo. Og ja, jeg lukker mig sådan inde i min egen kuppel. Kan man sige det på den måde. Men ja. Nu synes jeg faktisk, vi skal slutte af videoen. Og så ses vi næste gang. Og så må I gerne like, abonnere. Og så bliver jeg rigtig glad. Så ses vi i min næste video. Hej hej.